Er jeg den eneste? Nej, lad mig omformulere det. Jeg ved, at jeg ikke er den eneste. Der har det sådan, at når jeg køber en skjorte i en herretøjsforretning, så er der altid mindst én ting, der ikke passer på den for mig. Og ja, der er faktisk altid to ting. For det første så er ærmerne alt for lange, og for det andet så kan jeg ikke lukke den øverste knap. Og det der med ærmerne har jeg ikke rigtig nogen forklaring på. Jeg plejer at kan nå de fleste ting, jeg rækker ud efter. Men det der med halsen, det har jeg nok en forklaring på ved, at jeg i mange år har kørt rigtig meget motorcykel. Og ofte på naked bike, altså på en motorcykel uden kåbe på, så man ikke har nogen beskyttelse for vinden, og så må man jo lige sørge for at styre det hele selv. Og det giver med tiden nogle gode nakke- og halsmuskler. Jeg beklagede mig til vores herretøjsekspert, Henrik fra Harder, og han sagde, jamen Mik, kig ind i butikken. På tirsdag, der kommer Michael Rønå fra Stenstrøms Skjorter, og så skal du bare se løjer. Og han er jo en mand, der ved noget om tingene, så jeg kom derind, og det gik fint. Og han målte og var grundig over det hele. Og så tre eller fire uger efter, så får man så skjorten. Pænt indpakket og så videre. Og så, se, ærmerne er ikke for lange. Og jeg kan lukke den øverste knap. Så det er simpelthen fantastisk. Og jeg må sige, at efterhånden som tiden er gået, efter jeg har fået den her skjorte her, men jeg bliver mere og mere glad for den. Jeg har fundet ud af, at alle de andre gange, hvor jeg har taget de gamle skjorter på, lidt små irriteret hver gang. Men den her, jeg føler mig rigtig dejlig hjemme, når jeg tager den på. Det er simpelthen bare skønt. Og jeg spørger mig selv i dag, hvorfor jeg ikke har gjort det noget før, fordi okay, det koster lidt, men det er ca. 300 kroner, det koster oven i skjortens pris. Men til gengæld så sidder det også, som det skal. Og man kan selv vælge, hvad for noget stof man vil have, man kan selv vælge, hvad for nogle knapper man vil have, og man kan også vælge, hvordan flippen skal se ud. Så går det godt, næsten skræddersyet, og det er altså alle pengene værd, i min optik helt sikkert. Det var bare en lille tip til jer. Og apropos tip, jamen så har vores kære herretøjsekspert fra Harder også nogle tips til årstidens beklædning. Vi er jo sat lidt i verden for at vise noget, der er en lille smule anderledes. En bouclé-strik, det ligner lidt en kogt uld. Man får den der vamsede fornemmelse. Det er meget lettere og meget lækre at bruge. Rullekraver til efteråret er et kæmpe tema, og naturligvis også en vigtig del hos Gran Sasso. Den, jeg har taget på mig i dag, og den, der er her, er i uld-silke. Luftig og let, og den bliver ikke for varm. Det er der cardigans, og så er der cardigans fra Gran Sasso. Et specielt garn, som Gran Sasso selv er med til at udvikle i uld, kashmir og viskose. Fantastisk lækker, og kabelstrikken er bare, jamen, jeg synes, den er vidunderlig. Her er virkelig en lækker nyhed fra Gran Sasso. Alpaka-strik med sjalskrave, et cool og afslappet udtryk, perfekt til weekenden og på de helt kolde dage. En lækker efterårsnyhed fra Gran Sasso er denne her Vespa cardigan. En helt særlig konstruktion på kraven sikrer, at den går helt op til styrthjelmen, når man kører på sin Vespa-scooter. Den findes i den brune melange farve og i dyb marineblå. Nu skal I se, hvad jeg kalder en rigtig harderstrik. Og med det mener jeg, det er en erstatning for at tage den casual jakke på med uld i ærmerne og på ryg og alcantara på front. I kommer til at høre mig snakke stolpe op og stolpe ned omkring rullekraver, men jeg synes, det er så vigtigt en del af efterår og vinter. Og i stedet for, at det altid skal være den glatte uld, fås den i en flettet uld. Cardigan i en rain wool kvalitet. Det ligger lidt i navnet. Det er en uld, der er blevet behandlet, så den kan tåle at få vand på sig. Jeg skal vise lidt kabelstrik fra Gran Sasso. Lidt mere finesse i kablerne, altså en lille smule mindre, lidt mere elegant end de der helt store kabler. Jeg synes, det er lækkert det her. Fra italienske Parajumper skal vi her vise en lækker nyhed. Bemærk de spændende detaljer. Masser af aflægningsplads, en speciel dunkonstruktion, der forhindrer duntab, og jakken er vind- og vandtæt. Fra italienske Parajumpers kan vi her vise en ny model. Den korte dunjak, nu med en hætte på, giver et dejligt sporty look og super til chinos og jeans. Den populære Jaden-jakke fra Parajumpers er tilbage. Den er i tre farver. Det er ikke så svært, det her. Fra italienske Parajumpers har vi her den velkendte Ugo-jakke. Den findes i lidt friske farver, hvis man tør lidt mere end de andre, og ellers er der de velkendte klassiske farver her. Den ikoniske tankjakke for Parajumpers er tilbage. I den her grønne farve skal man have sådan en rigtig skrald bangjakke, så kunne det godt se sådan her ud. Fra italienske Jacob Cohen kan vi her vise nogle spændende, meget typiske efterårskvaliteter.
Hvis vi starter herovre, så er det i fløjl, nærmere betegnet babyfløjl, som er så fint rillet, at det næsten bliver ligesom velure. Fløjl er meget hyggeligt og typisk for efteråret. Det har et dejligt blødt og godt udtryk. Fløjl er også en kvalitet, man typisk anvender til at komme med lidt friske farver. Nedenunder her er der en anden rigtig klassiker på et efterår, det er tvil. Tvil har en meget sådan karakteristisk og en lidt kraftig kvalitet. Her er det blandet med masse stretch. Komforten er helt i top, og de er dejligt sådan lidt forvasket med nogle gode vaskeeffekter på. Denim fra italienske Jacob Cohen. Her på efteråret har den fået lidt gas, der er købt mange varianter. Der er lidt forskellige batches. Der er to på læder, batchet her, og deres kendte ponyhår. Og noget lidt specielt herovre, ponyhår med detaljer, men hvor det er forsølvet. Der er bikuber. Til sidst, hvis man skal have noget, der er helt unikt, deres limiterede cowboybuks her, der er lavet 465 af denne her. Det her, det er par nummer 239. Man kan se fra Jacob Cohen, at den er limiteret, hvis der er en håndbroderet blomst på her. I sådan en babyblå farve her, den er fandme flot. Og det var så